Jamen, jeg hedder Anja Andersen, og jeg er astrofysiker fra Niels Bohr Instituttet, og til hverdag så beskæftiger jeg mig med at prøve at forstå universet. Og det, som er interessant ved at forstå universet, det er jo, at det på en eller anden måde er en måde at forstå os selv på. Altså ligesom H.C. Andersens eventyr, hvor man rejser ud og møder en fremmed for så at forstå, hvordan man selv er. Så er det egentlig lidt det samme, når vi spejler os i stjernerne. Og der er jo mange stjerner, og universet er utrolig stort, og derfor synes jeg egentlig, det er meget nemt at forestille sig, at man ligesom kunne have en befolkning, en jordklode, at ikke have nogen nationalstater, at man ligesom havde en stor samlet enhed, som var altså de forenede, ikke de forenede nationer, men simpelthen den forenede jord, hvor samtlige befolkningslag arbejdede sammen om at gøre livet bedre for sig selv og hinanden. Fordi noget af det, jeg synes, der er meget fascinerende ved mennesker, og noget af det, som jeg synes kendetegner os som mennesker, det er jo, at vi egentlig alle sammen lidt besidder de samme drømme. Vi vil gerne have et godt liv, vi vil gerne kunne føle os trygge, vi vil gerne have noget at spise, og så vil vi egentlig gerne have et liv, hvor vi kan give vores børn lidt bedre forhold, end vi selv har haft. Vi kunne godt tænke os, at vi ligesom kan sende vores børn godt i vej og være sikre på, at det skal nok gå dem godt. Og det er egentlig ret universelt. Da jeg var ung, der boede jeg i Saudi-Arabien, og lige når man kommer til Saudi-Arabien, så kan man som dansker godt opfatte de der saudier som at være utrolig meget anderledes. De har jo nogle andre kulturer, at kvinderne går for eksempel meget tildækket, til gengæld så går mændene rundt og holder hinanden i hånden på gaden, hvor man jo i København ville løfte et øjenbryn på det tidspunkt i 80'erne, da jeg boede der, hvis mænd havde holdt hinanden i hænderne, men at kvinderne så til gengæld fik lov til at gå og ikke at være tildækket. Så hvad man ligesom synes er rigtigt og forkert i forskellige kulturer, det er jo egentlig sådan meget kulturbåren af de forskellige nationer og traditioner, folk har. Og der mener jeg jo, at det kunne være godt at få løftet os lidt op over det der og finde frem til de der fællesmenneskelige ting, som jeg jo faktisk synes, at FN jo lidt er et udtryk for, at man prøver at lave nogle menneskerettigheds, og man prøver at lave nogle forskellige mål for menneskeheden. Hvad er det, vi gerne vil som menneskehed, og hvad er det, vi skal kunne? Og der er det jo sådan, at vi mennesker, vi tænker jo stort. Altså når vi er som smukkest, og vi lader vores fantasi blomstre, så tænker vi os jo også ud over jorden. Så derfor så har FN for eksempel et kontor, som de kalder Kontoret for Foreign Affairs, of Outer Space, som simpelthen handler om alt det, som ligger ude i rummet, som man på nuværende tidspunkt synes, at vi skal forberede os på som menneskehed. Så man har for eksempel nogle beslutninger om, at når vi bygger rummissioner og satellitter, som vi sender uden for jorden, for eksempel til andre planeter, så har vi lavet nogle indbyrdes aftaler, de lande, eller de nationer, som indtil videre sender ting ud, hvor man siger, jamen vi skal ikke forurene andre kloder. Altså fordi nu har vi ligesom lavet det eksperiment på jorden, hvor vi har rejst ud og afsøgt det fjerne egne af jorden, og lige nu har vi jo sådan en større katastrofe med plastik nede på Sydpolen, og det var jo ikke meningen, at de stakkels pingviner og sæler skulle lide under vores plastik, men det gør de, og det må vi jo så få løst, og det gode ved menneskeskabte problemer, det er jo, at det ofte har menneskeskabte løsninger, men vi har dog lært så meget, sådan som vi nu siger, at hvis vi skal til månen, og hvis vi skal til Mars, og hvis vi skal rejse længere ud, så er der faktisk ingen grund til at starte som skovsvin. Altså vi skal simpelthen ikke starte med at lægge en masse affald derop, så vi har givet hinanden håndslag på, når vi sender en mission ud, så har vi faktisk også en affaldshåndteringsplan, kan man sige. Vi har fundet ud af, at enten skal man sørge for, at den brænder op, eller man genbruger den, eller man på en eller anden måde sørger for ikke at gøre de to ting, som vi som forskere måske er mest bekymret for, at man gør på en anden planet, inden vi får udforsket den ordentligt, nemlig at man bioforurener, det vil sige, at jordisk liv måske kommer og slår noget oprindeligt mikrobeliv, der kunne være på Mars eller på Jupiters måne i Europa ihjel, inden vi får mulighed for at undersøge det. Ideelt set skulle vi jo måske prøve at holde det i live. Og at vi ikke forurener med radioaktiv stråling eller med plastik eller hvad vi ellers skal finde på. Og det synes jeg det ser jeg som egentlig et meget godt eksempel, ligesom den internationale rumstation, som jo oprindeligt startede med, at Sovjetunionen de havde en rumstation, de kaldte Mir. Amerikanerne drømte om at have en rumstation, europæerne drømte om at have en rumstation, og japanerne ville have en rumstation, og man konkurrerede mod hinanden om, hvem der kunne få den første og bedste. Og så viste det sig at være enormt dyrt. Og så skete der jo det, at muren faldt i 1989, og så blev man faktisk enige om, at i stedet for at have den der lidt frugtløse konkurrence, som egentlig ikke rigtig bare nogen steder hen, så skulle man faktisk hellere slå sig sammen om det, man så har valgt at kalde den internationale rumstation, hvor så alle de lande, der kan, de bidrager med forsøg og med astronauter, og man så i fællesskab prøver at udforske rummet, og ikke mindst udforske jorden med, hvordan ser jorden ud ude for rummet.
Og når man så snakker med de astronauter, som for eksempel den danske astronaut Andreas Mogensen, som har siddet op på den internationale rumstation og kigget ned på jorden, så er det jo, at man bliver klar over, at vores jord er både en ret unik klode, men på en måde også en lidt skrøbelig klode, fordi noget, vi nok ikke tænker så meget på menneskehed, det er det, som egentlig beskytter os mod, hvad skal man sige, det ydre rum, som ikke nødvendigvis er et særligt godt, rart sted at være for sådan en organisme som os. Det er en meget, meget tynd atmosfære, så vi har den her tynde hinde rundt om jorden på cirka 100 kilometer, og det der luftlag, det er simpelthen det, der beskytter os mod forskellige strålingstyper, f.eks. radioaktiv stråling og røntgenstråling fra det ydre rum, som vi som levende organisme ikke kan tåle. Det er jo det, der giver os den ilt, som vi har brug for at indånde. Så den skal vi faktisk passe på, den der luft, fordi den har hele menneskeheden brug for. Ligesom at hele menneskeheden har brug for, at havene er rene, så det nytter jo heller ikke noget nu her, hvor vi skal finde ud af, hvordan får vi så ryddet op i den miljøkatastrofe, som vi er kommet til at lave, uden nogen af os jo egentlig rigtig havde ville det, med rigtig meget plastik, som generer de stakkels dyrearter, som jo ikke har nogen skyld i, at der svømmer plastik rundt i store øer ude i haven. Hvordan får vi ryddet op i det til gavn for alle, og kan vi ovenikøbet så gøre det på en måde, så det faktisk også bliver til en gavn for menneskehed, og måske også for nogle af dyrearterne. Og det er jo faktisk der, hvor jeg synes, at vi som mennesker, når vi virkelig folder os ud, er som smukkest, fordi vi kan jo godt være utrolig søde og inklusive og fantasifulde og kærlige, hvis vi vælger, at det er det, vi vil. Vi kan også være utrolig krigeriske, vi kan være enormt kritiske. Altså man kender det jo fra sig selv, man kan have sådan en dag, hvor alt er jo bare pommeren til, og man synes jo, at alt, hvad ens børn de gør, er irriterende, og det er jo måden, de trækker vejret på, der er irriterende. Og hvis man møder dem med den holdning, så bliver de jo også irriterende. Mens hvis man har overskud, og man møder dem med den der holdning af, okay, så du er en lidt bumlet teenager, hvad går du og tænker på, hvad er du optaget af, så kan man faktisk få nogle syn på verden og finde ud af, at der foregår faktisk noget inde i det der lidt halvtomme teenageblik, hvor man nogle gange er i tvivl om der er liv. Og sådan er det faktisk, synes jeg, når jeg rejser rundt, og det er noget af det, jeg er allermest glad for at være forsker. Det er faktisk, jeg har et job, hvor jeg rejser rigtig meget rundt og snakker med andre forskere, som forsker i det samme, så jeg har været hele jorden rundt og snakket med folk fra alle mulige forskellige kulturer, og der synes jeg, at alle kulturer, altså lige siden de gamle grækere og de gamle araber og de gamle kinesere, har jo siddet og kigget op på stjernehimlen. Det er simpelthen noget, vi har til fælles som menneskehed, den der fascination af stjernehimlen og den der fornemmelse af, at rummet faktisk taler til os, at vi faktisk er i forbindelse med det. Og der synes jeg jo så som forsker, at det er sjovt at finde ud af, og at der faktisk, det er rent fysisk, at vi er i forbindelse med stjernerne, fordi alle de kulatomer og iltatomer og jernatomerne, som bringer det, man kalder hemoglobin, altså ilten rundt i blodet, de er lavet i stjernerne. Så det vil sige, at de jernatomer, som jeg indeholder, de er lavet en supernova-eksplosion. De kulatomer, jeg indeholder, de er lavet en stjerne som solen, som er ved slutningen af sit liv har blæst alle de nydannede kulatomer ud i rummet. Så hvis man ligesom står ude en stjerneaften og kigger op, og man føler sig i kontakt med stjernerne, så er det simpelthen fordi, vi er lavet af stjernestof. Vi er helt bogstaveligt lavet af stjernestøv. Og det er jo noget, som kendetegner hele mennesket. Vi er alle sammen lavet af stjernestøv. Vi er ovenikøbet lavet det samme stjernestof, fordi det var en bestemt interstellar sky, som blev til solen og jorden og solsystemet. Og derfor det, som vi til hverdag kan gå og hæfte os ved, at når så nede i Saudi-Arabien, der har de nogle lidt andre skikke, og de ligger væk på noget. De har nogle andre idéer om, hvad der er rent og urent, og hvordan man skal gøre. Det er i virkeligheden meget, meget små detaljer, fordi vi er simpelthen 99,9999% ens. Og der kan vi jo som menneskehed vælge at fokusere på alt det, der ligesom, hvad skal man sige, holder os sammen, og alt det, vi har til fælles, i stedet for hele tiden at sætte lupen på der, hvor vi er forskellige. Og man kan jo sagtens have en fælles menneskehed og en enhed, og så samtidig være unik, så man skal jo ikke tro, at man så ikke får lov til at være helt særlig i sin egen eksistensret, som man jo gerne vil være som individ. Man vil jo gerne føle sig som lidt særligt og lidt anderledes end de andre. Jeg tror sagtens, at vi som menneskehed kan finde ud af at inkludere det der med, at vi er alle sammen unikke, vi er alle sammen et helt særligt eksemplar af os selv, men vi udgør simpelthen en helhed som menneskeheden, og vi udgør alle sammen en brugbar helhed, som kan være med til at løfte folk frem.
Fordi noget af det, jeg jo også synes, der kendetegner, når man er ude og snakke med folk, og som måske i virkeligheden meget kendetegner forskere, men vi vil gerne afsøge universet, vi vil gerne hjælpe hinanden med at forstå, det er jo også, når man snakker også med helt almindelige mennesker, at det, som jo kendetegner os alle sammen, det er jo egentlig, at vi vil gerne have et godt liv, og vi kan egentlig også godt lide, det giver os en indre glæde og gøre noget godt for andre. Altså det er jo faktisk det, som på en eller anden måde kan give en glæde i hverdagen, det er jo at gøre noget godt. Og det behøver ikke være særlig meget, men hvis vi bare alle sammen lige gør os umage med at prøve at være et nyk bedre hver dag i forhold til alle andre, så tror jeg faktisk på, at det kan blive rigtig godt på den lange bane. Og så kan man måske tænke, puha, når man kigger ud på verden, så er der jo virkelig lang vej igen. Men der er jeg egentlig meget optimistisk, fordi at jeg synes faktisk, at verden er gået mod at være et langt bedre sted, end den har været tidligere. Jeg synes faktisk, at vi bevæger os i den rigtige retning. Jeg synes ligesom mange andre, at det går for langsomt, og jeg vil ønske, at det gik hurtigere. Men vi er faktisk på vej i den rigtige retning, fordi der er simpelthen flere og flere mennesker, som får et liv, hvor de lever i trods alt mindre fattigdom, hvor de rent faktisk kan få noget mad. Der er også flere og flere, der får en uddannelse. Og lige uddannelse tror jeg måske er noget af det allervigtigste, som vi kan give til hele verdens befolkning. Fordi hvis folk de bliver uddannet, en uddannelse er det bedste, man kan give et ungt menneske. Det er simpelthen uddannelse, fordi uddannelse er det eneste, som ingen nogensinde kan tage fra en. Altså alt andet, man kan få med i livet, det kan man miste, men det man har lært, det er der simpelthen ikke nogen, der kan tage fra en. Og det man har lært, det kan man bruge, og ikke mindst bruge i samspil med andre. Og det er jo der, jeg som forsker har enormt stor gavn af, at det er et internationalt forskningsfelt, fordi i København i fysik, der lever vi i en Niels Bohr-tradition, så vi laver rigtig meget om kvantemekanik. I Paris, der lever de i en anden tradition, så de laver nogle andre ting. Så det er faktisk kun i fællesskab, jeg snakker med forskere, der kommer fra forskellige kulturer, har lidt forskellige tilgang til det, forskellige vinkler, at vi kan afsøge universet og både forstå den verden, der omgiver os, og i virkeligheden forstå os selv. Så vi skal i virkeligheden glæde os over forskelligheden, for det er jo i lys og mørke, og der hvor tingene brydes, at alt det spændende sker.